Hej og velkommen til en gang Minecraft Sikker med ham her, den mærkelige. Jeg fik prøvet en masse. Jeg er altså klar over det lag en del. Jeg har ikke stadig den højeste FPS på Refraps eller en del. Men jeg fandt ud af problemet. Min Chester Pack. Hvorfor tænkte jeg egentlig ikke på det? Det kan godt være, at jeg måske skal installere Optifine igen. Men så har jeg bare været lidt, så har jeg også været ude og mine lidt. Jeg har virkelig lavet en latterlig lang gang. Jeg har fundet nogle emeralder, jeg har fundet masser af kul. Jeg har fundet jern, der ligger masser. Jeg har fundet også en del redstone og sådan noget. Diamant, mit diamant niveau er stadig lavt, og jeg er stadig pis. Wow. Pis jeg tæder, hvor jeg laver din hoe ud af diamant. Allerede nu. Du var sådan, nej, hvorfor? Stadig ikke for fjernet det dirt, jeg har fået lavet to ekstra. Bøger her, så ikke er sådan chart højere level. Og jeg skal lige se noget. Og så skal vi i gang med at lave et rum til smeltningsmaskinen. Jeg prøvede at lave den. Det gik bare ikke. Fuck, man, det går ikke choppigt lige nu. Jeg tror lige. Okay, der er sten i FPS lige en del der. Fair nok, den egentlig også gjorde det. Men jeg er så bare begyndt at bruge en anden. Jeg har bare begyndt at bruge et normalt Chester Pack. Fuck. Det har spillet 100 balls. It's just take the life of me. Ved I mere om jeg lige skal slå den her fra, fordi hvis min mor ringer, så kommer der copyright på. Jeg er en sang til at køre, men jeg er sådan, jeg skal også høste, men jeg har også været nede i netter, som I kan se deroppe, for at få lidt mere XP, men så har jeg fjernet den her. Så har jeg fået lidt mere guld af det. Så her. Men nu er det sådan set bare lige først og fremmest. Skal jeg til at grave ud. Og jeg tænker bare, jeg kommer til at bygge sådan forskellige sektioner, altså noget. Det her bliver min nether sektion. Jeg skal også lave en kise sektion, det er bare hvor jeg bor. Det der bliver bare sådan et eller andet tårn jeg laver, som stadig skal jeg lave færdig også på et tidspunkt. Men hvorfor har jeg ikke min mad på mig? What? Jeg kommer altid til at lægge det lort der, ligger sikkert herovre, ikke? For hvis det gør, så kender jeg mig selv igen. Men der var så, havde jeg prøvet faktisk at spille med en anden Chester Pack. Den kører, det eneste er, den lader nogle af tingene være normal Minecraft-tektur, sådan noget. Pickaxe eller sådan noget. Det var sådan, det var ikke en færdig Chester Pack. Jeg vil faktisk gerne have, jeg vil gerne vise jer den. Nå, mit mad, du ikke, fuck. Sådan der. Anyway, jeg har lidt brød her, så. Yes, der var lige nok til 14. Men der skal jeg så lige, der vil jeg gerne lige vise jer, så. Og så, jeg viser den på et senere tidspunkt, mener jeg. Jeg ved ikke, om jeg gør i den episode, måske. Men sådan, den har meget rustik look til alle ting. Jeg synes faktisk, den er rigtig god. Men det eneste er, når man bruger en ovn, så normalt Minecraft-tekstur for en ovn, den er den, når den brænder godt, så skal den ja, jeg er meget hurtig sådan. Og så skal den gå her. Fordi jeg skal gerne vil lave den sådan et okay en. Okay, skat. Jeg synes, jeg bare fjerner alt. Bare plæne derud til et rum lige. Det skal fandme være en fed bygning, den skal stå i. Damn! Her! Damn! Why me? Alright. Skal jeg begynde at lade være med at græde? Hvad sker med det? Oh ja. Yeah. Perfect cut. Det lød virkelig forkert på en eller anden måde der. The perfect cut. Wow. Damn. Jeg tænder op til, at min lyd er også tændt. Eller sådan noget. Det er ikke sket for mig noget før. Og nej, det der med, at jeg havde snakket om noget facecam på. Ja, jeg glemmer at tjene det. Så det er bare sådan, nej. Det kommer ikke til at ske mere. De to afsnit, hvor jeg faktisk havde tænkt mig at bare prøve at sætte det på for sjov, se hvordan det bliver. Det var sådan et, jeg havde trykket på tænken om. Det stod bare optaget med, så det vil sige, at der kom sådan nogle videoer imellem. Jeg havde også godt kunne have vist jer den, men der er bare copyright musik på. Fordi jeg lige blev ringet til mig akkurat som det jeg stoppede, så. Ja.
det er bare sådan lidt. Fuck it. I don't do anything. Men igen, jeg kan faktisk også. Det er 2-3 måneder siden, jeg faktisk bare har. Altså 2-3 over et år siden, jeg sidst har spillet med. Altså over, jeg har spillet med Minecraft, normale Minecraft-tekstures. Det er ikke over et år siden, jeg sidst har set normale Minecraft-tekstures. Det er bare sådan, det er bare dejligt på en måde at spille med. Det er bare sådan, de her mønstre bliver, du bliver ikke træt af det på en måde. Det er som om lidt den anden, der kunne man godt gå lidt død i at sidde og spille det i lang tid. Damn. Jeg tror lige, jeg går ind og laver en ny skål. Skål! Jeg skal bare herovre. Det kan man om. Jeg laver et ur. Jeg laver et ur. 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 Fuck. Der var bare en flue, der lige ninjerede mig bare i siden der. Fik jeg bare chok med det. Hvad sker der? Ja, det skal jo nok blive sjovt, når jeg skal sidde og spille gyserspil. Yeah. Bare der, hvor jeg ikke er. Ved der nogen om dig. Hvad? Kæft, jeg kan snakke i dag. Nej, det kan jeg ikke. Din spørgsmål, Jesus. Ja. Hvorfor lever jeg ikke bare hele lort op, det skal jo lidt. Jeg har anyway masser af jerns. Hvad lever jeg? Nej! Sådan der, så er det bare lige. Det er 5, 6. Og 6. Sådan der. Oh well. We going. We need to go deeper. Oh yeah, we need to go. Nej. Nej, lad. Nå, jeg her i dag, der faktisk, jeg faktisk snakket, det er stort set lige spist. Der skulle jeg se, der vil komme, der kom lige en op og spurgte om, jeg vil hjælpe med at, pappa kom op og spurgte om, jeg vil lige vil hjælpe med at skulle lave noget, om jeg vil lave noget bounties, det er sådan, jeg er god til at lave det. Ja, det er nok ikke mange, du får til at indrømme det, af fyre i hvert fald. Der er nok nogen, der er stolte over, at de kan lave mad. Det er jeg. Og jeg står der også sikkert til Grønland. Men der ved jeg ikke, om I får noget fra det. Det er sådan. Så. Sådan der. Det eneste er, at jeg bare lige skal grave et lag længere ned. Men der skal jeg så bare lige finde ud af, hvor stor bygningen skal være, før jeg gør det. Så er jeg bare grave det her. Meget dejligt at få en masse kul også. Hvis man godt kunne bruge ind til man sådan får en ordentlig træfarm op at køre. Ja, så også få lavet en trækul. Eller sådan en trækulsmaskine. Det kunne faktisk være meget dejligt for den op at køre på et tidspunkt. Sådan en op at køre på et tidspunkt. For den op at køre. What? Det er fra til her, det er ikke nok af en, den her, jeg skal lave. Eller jo, det, jo da. Så graver jeg bare ind i væggen i stedet for. Det kommer til at blive pisse fed effekt. Jeg har til at være smeltingsrum slash et eller andet andet. Fuck. Det er herfra. Ah, ja. Oh my god, der kommer til at være meget graveri i den her. Men hvis det ikke lige så meget, så for helvede, så bruger jeg 2 skovl. Damn. Sådan der kan man også gøre. Ja, okay. Det var også en måde, man lige kunne gøre det der med jorden på. Oh my god, jeg glæder mig til at få
hvis jeg kan være så heldig igen at lave en episk skov, som bare smadrer i jorden, så man kan bruge makro på den. Altså ikke klik per 5. millisekund. Hvorfor? Det kunne være fedt. Jeg får sådan en skov. Og nej, nu skal I ikke sige, at det er fysisk umuligt at få sådan en skov. Nej, det er det ikke, for jeg har fået sådan en skov. Og lige nu så gider jeg faktisk, jeg gider faktisk ikke kæmpe lige nu, for så dør jeg, så mister min guide level, men normalt så vil jeg ikke have noget med at kæmpe mod monsterne sådan nu, når jeg allerede, altså jeg har godt svære armor, så vil jeg ikke have noget med at kæmpe mod monster. Men bare lige det der med, hvis man ser på den måde, at jeg ikke har, jeg er i gang, jeg vil hellere vil bygge i stedet for, så er det, sådan der. You wanna sleep at night, da, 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 da. You can sleep at night, da, da, da. Hold kæft. Den her, sådan der. Jeg skal også bruge noget brik. Jeg skal bruge... Det er kommet til at være episk byggeri. Jeg siger dig, det bliver et episk byggeri. Ja, jeg kan godt sige dem, der gør. Jeg blev bedre til at huske det der nu. Bare sådan lidt, også fordi jeg er begyndt at spille mere survival nu, i stedet for før. Der gik der sådan lidt imellem, hvor jeg spillede survival. Der var mest kun survival, når jeg lige optog, fordi jeg er også, når jeg spillede med singleplayer, men det var mest, fordi jeg var i gang med at bygge på et map, som I kommer til at se noget med senere. Ja. You wanna go at night. Ding. Sådan der. Det er jo bare lige sådan en der til sig. Godt så. Okay, det er den her. Jeg kommer til at skulle lave trægulv indtil maskinen kommer til at sidde inde i væggen herover. Ved den er stor på den måde der, så kommer jeg til at give en pisse. Jeg kommer til at kunne lave en pissefed effekt. Samtidig med, så kommer de så heller ikke til at skulle stå helt op af hinanden. Let's move. One for your car, do it. Bow. Oh yeah. Bow yeah. Kan jeg lige smadre det her igen. Sådan der. Kommer maskinen til at stå derinde. På en awesome måde. Awesome måde. Hvorfor hoppede jeg overhovedet? Yeah. Jeg kan ikke gøre det. Ding. Oh my god. Oh my god. Og faktisk nærmest kun lige, jeg skal faktisk kun have den op i det her lag her. Så højt skal rummet være. Nej, vent en gang. Hoverne kommer til at ligge under jorden. Så kommer fønsten til at stå her. Så skal være hopper der. Samtidig den skal være op. Den skal være et lag højere så. Sådan der. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at lave den for høj. Nej, vent en gang. Masse hopper, friends, hopper. Jo, det er faktisk bare sådan, den skal være, men. Fuck det. Den bliver lidt høj. Det bliver et højt rum, det her. Stort rum. Masser af glowstone, okay. Kan jeg faktisk godt gøre nogle problemer. Og nej, da jeg var nede i nede, det var mest bare lige for at få fat i noget krots. Quartz, et eller andet, for at kunne. Og så samtidig fik jeg lige et level ud af det. Damn! Her kan jeg hoppe op. Sådan der. Ja, se det der. Det er en fin højde. Jeg skal bare lige derop igen. Sådan der.
Grund til at gå sundt og indvendig. Damn. Kom bare lige så... Jeg ved faktisk ikke om, hvor god lyden lige er. Vi skulle optage noget op i skolen i går, så der skulle jeg hjemme mikrofoner med noget kamera med, så... Så har jeg lige fået stillet op på en lidt anden måde. Jeg har også været doven bare i mig selv, bare fordi jeg ikke har... For på en måde har jeg ikke helt optaget noget i et stykke tid. Altså, fordi jeg bare ikke har haft lysten, så... Hvis man ikke har lysten, så skal man ikke optage. Sådan der. Alligevel, jeg kommer til at lægge jord over. Ej, jeg elsker bare de normale Minecraft-teksturer, så ved jeg. Men til gengæld, så vil man sige på den måde, så har jeg mig ikke tilbage sådan... Jeg ved ikke, om jeg kommer til at spille med noget mod på et tidspunkt. Det kunne faktisk... Der er en bestemt mod, jeg så faktisk gerne vil have på. Sådan en, der får det til at sådan... Bladene bevæger sig, der kommer skygger og lys. Ja, der er skygger i forvejen, men... Rigtige skygger, sådan følger lyset og sådan noget. Og når der er mørkt, så er der også bare mørkt. Og så måske også sådan en, når man holder en torch i hånden, så bliver jeg lyst op. Alligevel. Det var sådan, what? Det kunne faktisk mangle, at de på en måde det kunne være fedt, hvis de bare implementerede det originale Minecraft i forvejen. Det eneste er, at jeg faktisk gerne lige nå at lave et par torches og lyse det op, inden så der ikke kommer monstre derind. Ja, alligevel. Jeg skal også have fat på noget stone. Så skal jeg smelte noget så. Nej, jeg tror faktisk, jeg har... Jo, jeg har en del. Jeg har noget stone. Hvorfor tager jeg bøfferne? Surprise, mother krakra. Der er lidt stone der, så er der. Sonny for cunt. Det er bare spild af ressourcer. Okay, lad os lige se. Vi skal bare have 16. Vi skal have 16. Jeg skulle bare se, om de skulle være over hinanden. Hvor mange gange så pludselig ikke? Hende siger, at jeg mangler ét dødt. Vi får noget, man kan bruge det til. Jeg tror faktisk godt, at jeg kan bruge det på et tidspunkt. You can't only sleep at night, my child. Altså nu, jeg har også en del gravel, mener jeg. Hvilket jeg skal lave den enchanting room. Åh, det var fornet. Det er... Jeg skal lave mig et enchanting room. Hvor er så bare grønne enchant? Sjovt nok gør man det i et enchanting room. Wow, spider. Nej. Jeg mener faktisk ikke seriøst, at jeg skal have gjort. Sådan der. Fordi så kan jeg også bare få det i og... Ej, så er det bare sådan... Derinde så kan jeg lave mine ting, og så... Tjernter jeg også bare har alt den tjernet stof, det er sådan noget. Stuff. Jeg har alt det der stof, man er tjernet. What the fuck? What the fuck, bro? Sådan der. Så jeg mener, wow. No lag. Diddle in. Jo. Sådan der. Okay. Ikke så godt, som jeg troede. Damn, havde ikke nok. Jeg tror faktisk mere, jeg kaldte det her over smedjen, eller smeden. Det er fandme blacksmith. Skal en anvil til at stå herinde. Damn. Ej, så ved jeg, vi sad lige mange på hver sådan. 1, 2, 3, 4, 5, 5. 2, 3, 4, 5. Epic, yeah, mother kakra.
Kaka. Kaka. Nå. Og så her smed en kommer til at stå. What the fuck? Fem sportspladser. Fan gamme. Altså, i stedet jeg bare lige skal grave ud til den ure, så skal den bare bygges op på en episk måde. Så ja. Det skulle faktisk ret lige meget med det der. Den forvejen skulle jeg faktisk bare være dirt, fordi man kommer ikke til at lægge mærke til det. Hvorfor hopper jeg, når jeg kan nå det op? It seems to make no sense for me. No. Hvorfor snakker jeg engelsk, når jeg er retardo til det? Retardo. Jeg kan ikke engang snakke dansk i forvejen, så. Hvorfor prøve med et nyt sprog? Okay, jeg ved. Den er faktisk gå 4 bagud. Den behøver faktisk ikke gå mere. Den behøver faktisk ikke gå nedad mere. Nu skal den faktisk bare gå. Det var 3. Så skal den gå 2. Oh my god. Der skal graves meget. Men den kommer til at blive fed, du. Fucking fed. Når jeg først er færdig med den. Derhjemme, jeg bør gå ind og sove. Så jeg ikke får en 10'er på. Hvis jeg ikke gik ind og, hvis jeg ikke går ind og sover. Så snart, der begynder monsteren begynder at spawne. Der spawner en creeper lige udenfor, som ser mig gå indenfor og springer alt det, jeg har ødelagt og slår mig ihjel. Eller får mig ned på et halvt HP, og så kommer en skelet eller en... Kommer en skelet. What? The fuck? Oh. Og sker jeg lige i vokserne, det. Wow. The fuck? Wow. Jeg måske lige have mærke ud, før jeg får det mere liv. Oh my god, der skid jeg kraftede med oven i dig i bukserne. Oh. Nej, ja. Fucking witches. Witches. Det er en, der fik sat chok i lyden, kom. Jeg vidste jo godt, den ville komme. Står så meget en skelet og en creeper heroppe og venter på mig. Ikke? Nå. Nå, jeg kan ikke spørge så meget. Står et eller andet herinde og dræber mig nu. Ikke? BOOM! Nå, det gjorde der. Hov. Nå. Ja, det var så den tid, der lige gik der. Damn. Nå, men til næste episode, så vil jeg have fået gravet lidt ud her. Fået bygget sådan en stor tunnel, noget der vil gå op her. Det giver mening senere hen. Nok også få lagt lidt af det, men noget af maskinen, det jeg kan. Og så, ved du hvad?
Jeg får lavet størstedelen af det her til næste episode. Men så er jeg sådan set bare her for at sige tak. Så må jeg subscribe det, like alt det der. Og så er jeg bare... Ja, det er bare at sige... See you!